ProPerla er designet til at isolere mursten og porøse bygningsmaterialer. Den skaber en usynlig isoleringsbarriere ved at reducere vandoptagelsen. Det er en kendsgerning, at våde materialer overfører varme meget hurtigere end tørre materialer. I praksis ved alle, at det er nødvendigt at bruge tørre grydelapper, når man tager varme tallerkener ud af ovnen. Hvis der anvendes våde grydelapper, vil du brænde fingrene. Ved at behandle dit porøse murværk vil varmen blive overført langsommere fra indersiden til ydersiden. ProPerla facadecreme er blevet testet og certificeret til internationale standarder. Produktet trænger op til 17 mm ind i overfladen og skaber en usynlig isoleringsbarriere, som reducerer vandoptagelsen med mere end 95%. Porøse bygningsmaterialer som natursten, mursten, teglsten osv. har normalt gode isolerende egenskaber. Men hvis murværkets porer samler fugt, vil mere varme blive overført, end det ville være muligt, hvis hulrummene var tørre og fyldt med luft i stedet for fugt. Behandle din ejendom med superhydrofobisk ProPerla facadecreme. Forbedrer den termiske ledeevne af murværket ved at holde det tørt, opretholder de termiske egenskaber i hulmursisoleringen, tillader bygningen at ånde. Fugt i bygningsmaterialer er hovedårsagen til energitab. Test viser, at et fugtindhold på 5% i en mursten kan nedsætte de isolerende egenskaber med op til 50%, især hvor der er hulmursisoleret. Et tørt murværk vil forbedre den termiske ledeevne, forhindre frostskader og reducere væksten af mikrobiologiske sporer. For at bestille eller få mere information, besøg vores hjemmeside eller kontakt os nu på www.facademaling.net.